Og der løber de lige gennem åbningen, hvor der engang var en låge. Vent! Du behøver ikke længere prøve at spise mig. Husk, at du har lov til at spise af det hele. Jo, jeg har bare så meget energi. Jeg tror, det er en plantebaseret kost. Har du prøvet at jogge? Tror du, det virker? Det håber jeg da helt vildt, at det gør. Tommy, det her er Hasurs. Vi deler haven nu. Se selv. Altså, havde det ikke været for mig? Peter! Jeg vidste det! Nej. Lad så mine tomater være! Du har alt det andet! Han opfører sig aldrig ordentligt. Ja, han er lidt af en møgum, ikke? Det er lidt hårdt sagt, synes du ikke? Jeg får hele tiden at vide, hvor fræk jeg er. Måske er jeg bedre tjent uden dem. Au! Helt ærligt. Til foråret. Hey, er du Peter Kanin? Ja. Din far var min bedste ven. Var han? Snup en fersken. Skrub af med jer! Skrid! Kom så, knægt! Peter, hvad er der sket med dig? Jeg har mødt en af fars gamle venner, og det er så skønt endelig at føle sig accepteret. Det her er byens svar på Surs Have. Hvad er det her for et magisk sted? Det er Grøntorvet. Det lyder en lille smule lusket. Jeg vil aldrig udsætte jer for fare. Det lover jeg. Nej, det kan jeg ikke love. Nu røver vi stedet. Er I med eller hvad? Kom så! Vi smutter. Nej! Der er ikke noget håb for dem. Det er her, du hører til. Min familie er i knibe. Og det er min skyld. Så nu vil jeg redde dem. Hvor langt vil du gå? For at finde ud af, hvor du hører hjemme. De andre kaniner bliver taget. Og grisen og pindsvinet. Og er der en grævling? Hvorfor hjælper du mig? Det er det, en far gør. Og nu kørte det ellers bare for staklen. Peter Kanin hopper hjemmefra. Åh nej, Silkehal har lige opdaget sukker. Vi havde det godt, mens det varede. Jeg vil leve for evigt! Jeg sagde det jo! Kommer til foråret.